Så må vi finde en. Ikke nu, vi skal få eventyr. Har vi fået smadret alt? Ja, jeg har gået lidt rundt herop. Kom, okay, herop. Hvilken vej tager vi? Herop. Hvilken vej tager vi? Den her vej! Hvor er du henne? Herop. Åh? Herop. Au. Ups, jeg kom til at gå sådan helt rundt om mig selv. Her, svisk! Den der creeper derovre, den skal du dø. Hvor er du henne? It blew up in its own pains. Har creeper bukser? Ja. Se, den er vejret. Den har ikke været. Boom, boom. Åh, der. Her, der har jeg ikke været. Hvordan kom du hen der? Åh, du har kravlet der. Du er ikke den største akrobat. Jeg synes altid, det er sjovt, hvis i spil, så er pigerne altid de der mega akrobatiske dimser der bare sådan, så bliver det bare sådan total ninja og bare... Det er faktisk ret sjovt, fordi sådan er der altid i Tekken, for eksempel. Eller Street Fighter. Det er altid, det er altid de der mega, der kan bruge sin krop helt vildt meget i forhold til drengene. I drengene, de kan bare slå og være sådan like, fuck yeah, bitch, og så dør de. Det er sjovt, ved drengene, så er det altid sådan nogle hulk-personer, men når det er pigerne, så er det sådan nogle mega akrobatiske ninja og alt muligt. Hvorfor? Fordi hvis de var meget muskel, det er jo så ville drengene ikke få bone over dem. Ja, nemlig. Jeg tror, folk får bone over spillefigurer. Ja, det er sex appeal. Oh, nej. Der er et spil, som der er, jeg kan ikke huske, hvad det hedder, Dead or Alive eller sådan noget. Det er næsten purely baseret på, at det skal være sex. Sælgende. Der er vist et eller andet, der hedder, jeg ved ikke, om det var, hvad det var, om det var sådan noget, men jeg tror, det var volleyball eller sådan noget. Der og, så de, og så har de jo, så har de jo badetøj på. Åh, oh, lol. Og så er der bouncing boobs. Der er også vist, der er vist også et eller andet slåsspil, hvor det kun er piger eller sådan noget. Det er også bare sådan nogle mega... Skullgirls. Ja, nemlig det. Det så faktisk ret nice ud. Jeg synes også, det ser sjovt ud, men der er en, der ligner Miku. Er der det? Ja. Jeg har kun set, at der er sådan en lægedims, og så har jeg set, at der er sådan en kattedims. Det spillet ser nice nok ud og sådan noget. Jeg synes også, det ser sjovt ud. Men ja, det er sådan, er det kun til Xbox eller sådan noget? Jeg tror, det er PlayStation 3. Oh. Jeg har så godt nok ikke nogen af delene, men... Jeg har begge dele, så I'm set. Ja, nu kan vi lave den der PlayStation 3 eller Xbox. Yeah. Jeg kan godt lide PlayStation 2. Og den gamle Xbox. Ja, du har ikke nogen PlayStation 2. Jeg ønskede mig en. Det er ret træls, at en PlayStation 3 kan spille PlayStation 2 spil, men kun et. Det er fordi, det er dyrere at få lavet. Så vi skal finde en ny grot, den er der dårlig. Jeg synes også, den er emo. Det er fordi, at det er nemlig meget svært at lave, eller have en PlayStation 2, på grund af, den er lidt mere kompliceret at lave. Og PlayStation 1, den kan snart ikke emulere det. Du kan emulere PlayStation 1. Altså min computer kan spille PlayStation 1 spil. Er det ikke allerede nok i forhold til, hvor dårlig min computer er? En PSP kan også. Ja. Så er det sådan lidt... Ja. Men PlayStation 1 har bare sådan nogle fede spil. Det er jeg vokset ikke op med PlayStation 1. Hvad? Jeg opvoksede jo ikke med PlayStation 1. Nej, det gjorde jeg. Ikke rigtigt. Jeg prøvede selvfølgelig at spille noget sådan, men... Jeg havde ikke konsollen. Du var mere Nintendo-typen dengang. Jeg havde Game Boy. Det var det, jeg aldrig fik. Jeg havde bare PlayStation 1, men den er altså også ret sej. PlayStation 1 har altså ret gode spil. Jeg har travmor, og jeg ikke havde en PlayStation. Nu har travmor, og ikke havde en Game Boy. Jeg fik aldrig en Game Boy. Eller DS. Ja, nemlig. Det vil jeg bare gerne have. Men jeg har godt nok prøvet det rigtig meget, og jeg lånte jo også en DS af en af mine veninder, som næsten... Altså, det endte jo næsten med, at jeg endte med næsten at eje den-agtigt. For jeg lånte den hele tiden. Gik den i stykker? Nej. Jeg var... Oh my god, siske. Hvad har du fundet? Mineskagt. Nej, vent. Har vi ikke været i den her mineskagt før? Hvor er du henne? Jeg er her. Jeg ved ikke, om vi har været i den her mineskagt før. Jo, det har vi, fordi der er fakler. Er der fakler på gulvet? Der er fakler over det hele. Ja, okay, så har vi været der. Fakler på gulvet og ovenpå. Så har vi været der. Jo. Så skal du op? Men du kan stadig være sjovt at spille DS-spil med dig. Det vil jeg rigtig gerne. Jeg synes, DS-spil, altså, de er rigtig sjove. Og PlayStation 1.
Men jeg synes, sådan et spil er altså geniale. Og jeg owner dig stadigvæk i CTR. Ja, værsgo! For jeg der ikke ved, hvad CTR er, så er det Crash Team Racing. Eller... Jo, Crash Team Racing? Jo, jeg er stadig mesteren til det. Jeg poner. Jeg vandt over dig! Jeg vandt også over dig! Du kan ikke finde ud af det, siger. Jeg vandt ud af... Vi spillede 3 cups, og jeg vandt i 2 af dem. Så det er... Altså, det siger altså, jeg vandt. Nej, fordi det var dårligt til de der baner, hvor banerne var svære. Det er fordi, de kravene kender dem ud og ind. Så det er jo snyd. Nej. Det bekræfter bare, at piger kan spille spil. Okay. Oh. Det er stereotypt. Jeg kan godt spille spil. Ja. Yeah. Altså, jeg synes, det er ret trist, det der med, at når drenge lader som om, at de er dårlige for pigens skyld. Det synes jeg, så synes jeg, det er ret... Jeg synes, det er kedeligt. Ja, det synes jeg også sådan. Jeg kan godt lide ved dig sådan, du prøver ikke engang at spille dårligt, fordi jeg kan vende over. Åh, hvad? Det der var næsten, du var så tæt på at sige, du prøver ikke engang at spille dårligt, fordi du er dårlig, sådan. Nej, det var ikke... Det der sagde du bare ikke, sådan. Nej, Sjæske, nej. Nu skal du passe på, for ellers lige pludselig så bliver det en... Så kommer vi i nyhederne som ung pige. Hæng, ligesom jeg læste en nyhed her. Hvad var det var? Det var, at der var en ung indisk pige i Indien, som at faren, han var træt af den måde, at pigen levede på. Hvordan? Det der med, at hun ikke ville alt det der med arrangeret ægteskab og alt det der fisk der. At hun gik imod deres kultur og sådan noget. Mm-hmm. Så han havde beordret hende til at gå hjem. Godt, så vi går op ad. Og gæt, hvad så? Så hun havde beordret hende til at komme hjem og sådan noget. Så hun kom hjem, og så næste dag, der havde han sådan svær, så skar han hovedet af hende. What? Ja, han havde så lige sin anden datter. Var det på sådan et gamingforum, du havde læst det? Mm-hmm. Det var noget på Twitter, der var en nyhed, der var nogen, der havde postet. Oh. Så han havde bare lige halssukket sin datter. Ej, fuck. Og han havde vist løbet rundt med hendes hoved på sværet. Løbet rundt? Ja. Kæft, man. Altså nærmest sådan vist frem, sådan like, se min datter, det der sker, når man gør det her, eller sådan noget. Ej. Hun var 20 år. Ej. Så det værste er, at hun havde dårlig, og det var faktisk teknisk. Det var også noget med, at det var meget, meget kontroversielt, at kvinderne fik lov til at gå ud fra deres mænds hus, og sådan noget, sådan. Wow. Fuck. Tja, for nogle folk må det så være himlen, men jeg vil sige, det lyder ret trist. Er det sjovt nok ikke sådan noget religionsnåde? Ja, der er også meget kultur. Ja, jeg tror ikke, også, det er så meget religion. Jeg tror mere, det er kulturen. Nej, det er meget kulturen, ja. At sådan jeg er det nok, bare. Jeg er godt nok glad for, at jeg ikke har sådan nogle forældre. Men jeg tror ikke, det er sådan lige præcis i... Det var så ikke Malaysia, der var i der. Det var mere blandet land. Det var Indien. Ja. Indien, det er langt væk fra Malaysia. Og nu er Malaysia jo også et blandet land. Malaysia, det er faktisk et muslimsk land. Så er du muslim, så må du ikke spise bacon. Jamen, jeg er ikke muslim. Det må godt nok være sørgeligt, egentlig. Slet ikke måtte spise bacon. Jeg tænker, prøv at gå glip af smagen af bacon. Jeg er ikke sådan, man har aldrig ledet. Sådan, det smager jo så godt. Og det er det samme, altså hvis jeg skulle være en rigtig religiøs, så må jeg faktisk ikke spise oksekød. Altså der er også en god grund, det er det der med, at den er hellig og sådan noget, det er sådan... Ja. Holy cow! Men jeg spiser det alligevel, for det smager mega godt. Jeg elsker kød. Altså jeg vil hellere have bøffer og sådan noget, end kaninfoder. Kaninfoder? Kaninfoder! Du er salat! Kaninfoder. Som Rita-foder. Nej. To sekunder. Vi skulle lige tjekke, hvor lang optagelsen var blevet, så vi kunne lige se, at det er altså på tide, vi begynder at finde på vej tilbage efterhånden. Så ja. Vi kan altid finde en krot på vejen. Og klokken også vil blive ret mange. Hvorfor er der en ko op på træet? Okay, så jeg tror, vi skal den her vej her. Den her vej her, tror jeg, den vej, vi skal gå. Ko! Ko, kylling! Åh, ja. Jeg kan lide, vi bare sådan psykopater. Nej, vi er det søde. Psykopater. Skal vi ikke dræbe en masse køer, inden vi tager afsted? Jeg vil gerne have nogle køer. Nå, vil du gerne have nogle køer? Er det ikke bøfferne, du mener? At du vil have noget oksekød? Ja! Fiske, du kan også bare leve af brød. Jeg vil ikke have fængselsmad. Det er seriøst fængselsmad. Brød og vand. Fra
franskbrød er altså lækkert, når det er hjemmelavet. Sjæske, fængselsmad. Nej, franskbrød, hvis det er hjemmelavet. Hvad så, hvis der er Nutella på? Jeg kan ikke se, hvorfor folk er så vilde med Nutella. Seriously? Du elsker chokolade, og du kan ikke forstå, at folk er vilde med Nutella? Altså, jeg kan godt lide Nutella, men der er nogen, der sådan går helt amok over det. Altså, jeg kan ikke forstå, at folk går helt op over det. Altså, der er nogen, der går helt op i... Altså, der er nogen, der går helt op i Nutella, sådan lige så meget, som de går op i en Mac-computer. Altså, der er nogen, der går helt amok over det. Sådan. Jeg synes, de der Nutella-freaks, de er lidt nederen at høre på, fordi der er mange, der er ved at blive det lige for tiden. Næsten dem i reklamerne. Nutella-sprut, what the... Der er også den der Philadelphia med Marabu. Det lyder så klamt. Det lyder på noget lidt sjovt. Jeg gad godt have prøvet at smage det, fordi det smager jo ikke af Nutella, fordi det er jo ikke sådan noget... Jamen, er det ikke noget cremeost-agtigt noget? Jo, det er smørost. Eller flødeost. Med marabu. Jamen, med marabu. Marabu smager godt! Det lyder som den mest mærkelige kombination, jeg nogensinde har hørt. Men i hvert fald, det vil ikke smage Nutella, fordi Nutella det er jo med de der nødder. Og det er jo ikke sådan... Nutella. Hvor er du henne? Hvor er du henne? Sveske, du skal ind til mig. Jeg har fundet sted, hvor vi er besøgt Samaritøen. Er det rigtigt? Ja, jeg... Vi skal teleportere mig bedre, om jeg kan lide mig. Samaritøen, op, så op. Hoppi! Kom, vi skal væk fra øen. Burde vi ikke lave nogle mere bedre både næste gang? Bedre både? Man kan ikke lave en bedre båd, Sveske. Kunne man ikke lave... Nej, det var ikke et båd, man lavede ud af jern. Nej, det er en minecart. Pis! Kom! Jeg har ikke nogen sviske hjælp. To sekunder. Du får lige en ekstra båd med det samme. For jeg ved godt, hvad du laver med de både der. Med de bø? Nå, prøv at se, når man trykker A, hvordan man ser, når man sidder. Hvad så var sød ud? Nej, det værste er ens bukser, de bliver sådan... ens bukser ligner som om man shitter eller sådan noget. Hvad vej? Den er vej! Min båd gider ikke dreje. Vi er på vej til dig, julemand. Nej, vi er museum. Efter dig. Nej, sådan fuck my life. Næsen. Åh, Marker, jeg vidste ikke, ens båd kunne blive ødelagt af blæksprutter. Jeg troede, det var dig, der stødte ind i mig. Nej, det var en blæksprut. Se, Sviske, du har fået mig til at drukne. Nej. Jeg har bare en båd. Har jeg også bare. Måske flyver med fart, er vi der ikke snart? Så skal min båd køre uden mig? Farvel! Nej! Svist, du måske komme op på den, du kan bare højre klik på den. Det gør jeg også, men er det mega troll? Kun ét højre klik, Svist. Jeg kommer til at hoppe, det er ikke min vilje. Man kan bare se, at der ikke går længere tilbage. Hvor bliver den nu af? Så skal du blive der. Jeg sejler. Så nu er jeg på den. Det var på chi. Den er vej. Kør foran, hvis vi skal bare køre foran. Bare så jeg krammer dig. Jeg kører foran, jeg kører hurtigst. Jeg æder på vejen. Nom. Så ser vi på kortet. Jeg er ikke sulten. Lol, man holder kortet mærkeligt, når man er det sådan noget. Så holder man det sådan forkert. Hvad hvis jeg slår imens jeg kører båden? Jeg synes, det ser så fæl ud. Prøv lige at slå med hånden. Det ligner, at du sådan svømmer. Hvorfor er det ikke lavet en svømmeanimation eller sådan noget? Jeg mener faktisk, at nogen der har lavet en mod, som... Nej, der er en bug. Godt, jeg kørte lige forbi den. Ja, du kan lige køre over. Pas på, der er de farlige søndemoner. Okay, der er... Søndemoner. Det er godt sådan en creeper rundt, der sker. Oh my god, der er mange creeper skeletter her. Er der? Oh, nice! Jeg miste min båd. Ved du hvorfor der er mange creeper skeletter? Hvorfor? Det er fordi vi kommer tilbage til helvede. Der er mega mange, der overfalder. Skrød creeper! Boom. Boom. Hey, lad os få den der creep, eller få skeletten til at ramme creeperen deroppe. Okay, for sent. Boom. Husk, du skal have rimelig mange slag for at dø. Kan vi vide om flames er nok? Prøv lige vent, prøv lige vent, prøv så.
Den creeper der er skadet ret meget nu. Skal vi prøve at se om det er nok? Lad os håbe. Okay, kom så. Kom så, skelet. Skyd efter mig. Nej, creeper. Creeperen skal væk. Pis. Nå. Det er ikke nemt. Det er det der med at prøve at dræbe en få et skelet til at dræbe en creeper. Vores crafting table er her. Hvor? Her. Hvor? Her. Hvor er du? Her. Jeg kan ikke se dig. Nå, det er du. Her. Se. Jeg kan godt lide, at vi har fundet helt tilbage. Hvad er chancen? En creeper. Hej creeper! Vi kommer lige og voldboller dig. Åh, det er synd. Nej, det er bare lidt gangbang. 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 Gang. Bang. Siger du ikke bang? Så lidt bang. Bang, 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 bang. Hvad skal jeg så væk? Der skal ikke så mange bangs til. Lime skill of rust. Ground in dirt. Der er det var den der Silly Bang, hvor hun havde remixet den eller sådan noget. Nå ja, den bang, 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 bang. Jeg synes, det er så fint. Lime skill rust, ground in dirt. Woo! Er vi egentlig tæt på huset? Vi er ikke ret langt væk, for jeg tror vi er på kortet nu. Er vi? Vi er lige væk fra kortet. Oh. Kom. Kom. Er du klar? Sådan der. Kom med ind her, i det her lille rum. Ja, det her sejt, fiske. Ja, jeg har fået selskab. Ja? Nej, kylling gik, den troll. Hej kylling, kom lige ind. Tak. Nej, den går ud igen. Jeg har da et forår. Kan du se, der er helt mørkt, ikke? Mhm. Prøv så. Lol! Hvor fedt! Nice, ikke? Hvordan gjorde du det? Det er fordi, når du bruger bone meal på jorden, og der er mørkt, så dropper det. Fuck, hvor fedt! Fordi at Minecraft tænker, her kan det ikke vokse. prøv at lægge en... prøv at bruge en bone meal på jorden, hvis du har nogen. Ja, og jeg kan lave nogen. Hvor er det, jeg mente? Du er ikke lige sådan. Godt gået, søsk. Prøv så. Og kan se, så fjerner vi lyset. Så dropper det. Nice, ikke? Sådan kan man hurtigt få frø. Det er ret fedt. Og blomster. Men hvad skal man bruge det til? Svisk. Kom her. Svisk, vi kan gå til den her grot, som vi gad ikke at gå ned i før. Har du nogle roser? Nej. Så får du lige fedt af mig. Og smid resten. Det er bare én. Og smid resten væk. Én. Jeg skal smide resten væk. Så smider min 10 roser væk. 36 blomster. Sådan der. Woo! Lad os prøve at gå ned så. Wow! Jeg fik roserne der. Ej, jeg kan ikke lide den lyd. Nu kom den der gyserlyd igen. Oh my god. Nu får du jizz. Jeg kan ikke lide det. Sviske, du får jizz. Hvorfor? Prøv at komme herned. Oh! Vi skal så meget undersøge den. Oh my god. Oh. Nej, jeg sagde ikke noget om det var dårligt. Jamen, det er en grot. Altså, en vi ikke har været i. Forhåbentlig. Jeg tror ikke, vi har. Hvis vi heldig finder vi kister. Ja. Jeg elsker grotter, Jeg synes vi har opdaget mange grotter her. Jeg synes ikke rigtig jeg er i tvivl om det der med at du elsker grotterne.
vi skal blive sammen, eller så bliver vi væk, og så bliver folk sådan, like, blive sammen, fuck foder. Siger folk, vi skal blive sammen? Nej, det har de faktisk ikke på noget tidspunkt sagt. Nej, creeper, lad være med at gå over til mig. Åh, god. Det var en dommer, ikke? Åh, shit, der er mange her! Ja. Hvorfor skyder den creeper? No. Jeg kunne måske have været heldig, at den havde dræbt den. Hey, der er sådan en edderkopsbrun her. Woo. Bang. Bang, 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 bang. Jeg kan godt lide at bare sige bang. You ignited it. Oh, jeg har fundet sådan et sted, hvor man kan gå ned. Der, sådan en, de der langt dybt ned. Get down. Hold op. Get down. Er det ikke sådan noget typisk noget, sådan noget musikstas? Jo. Hvorfor skal man egentlig get down? Man skal ikke get up. Nej, hvor skal man get down henne? Get down on the floor. Ja, faktisk. Get down on all four. Så er det sådan en pop, sådan en pop, sådan en dæmsesang. Jeg kan ikke lide pop. Det kunne jeg før i tiden, men det tror jeg. Jeg tror alle børn kunne lide pop som lille. Ja. Men sådan, så begynder ens musiksmag at ændre sig, og så kan folk lige altså høre dubstep. Rape. Rape music. Pornomusik. Jeg synes, det lyder så fælde. Sådan noget pornomusik. Ja, pornomusik, det er sådan den der typiske samme teknorytme. Det var sådan, nej. What the hell? Jeg synes, det er så sjovt at høre. Så fail. Hvad er det en definition af pornomusik? Noget med en eller anden rytme. Med en eller anden fucked rytme. Ja, bogstaveligt talt fucked. Jeg kan godt lide, du bare går glip af det sjove. Jeg går rundt nede under mit læbe og alt muligt. Jamen, jeg har fået en kist. Hvis der er diamanter, ikke? Der er diamant. Der er kul, guld og redstone. Ja, det var en prut. Okay. Fuuu, jeg troede, du havde fundet diamanter. Jeg skulle også trolle dig. Jeg prøver ikke at trolle dig. Prøv at tænke, hvis jeg trolle dig. Nej. I'll take pictures of you while you sleep. Nej. Jo. Folk sidder på en, der sover. Nu må det være en kedelig fetish. Og så er der ingen, der ligger der og sover. Jamen, så kan det være, at de ikke gør nogen modstand, når man leger med. Ja, det ved jeg. Okay, nej. Det er der kommer folk så meget til at kommentere på. Ja. Der er sådan en, der falder til sådan nogle ting. Ja. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Har du fundet kiste? Nej, jeg har fået en creeper. Oh my Fiske! God. Jamen seriøst, den der creeper, den begyndte bare at springe sådan på mig, sådan. Jamen så skal der sådan en creeper, der var væk, og sådan. Så begyndte han sådan at springe på mig, sådan. Ja! Jeg fandt bare kiste. Fandt du en kiste? Åh. Ja! Lav en Dragon Ball! Nu skal du dø! Nu skal du dø! Dami! Ami! Ah. You chicken Kakarot. You chicken Kakarot. Yes. Yes, chicken Kakarot. Was it my name is Goku. My name is Goku. Jeg har aldrig forstået, hvorfor de kalder ham Kakarot. Han ligner jo ikke engang en eller anden gulerod. Nå, men er det ikke fordi, at den der race, han er det ikke fordi, han er det? Er det ikke Saiyajin?
Nej, Saiyajin, det er jo de onde. Nej, han er også Saiyajin. Han... Åh... Oh. Sviske, han er bare en af de sidste. Jeg tror, Vegeta er også en af de sidste. Men de kalder ham nemlig også bare en kakarot i den danske version. Jeg tror, det er på grund af, at han ligner det, fordi han har rødt hår. Eller det der, rødt hår. Han er, det er på grund af, på grund af håret og på grund af den der måde, hans dragt er på, hvor den er sådan gullig. Den er orange, Sviske. Ja, orange. Hold op! Du ved, sådan gulerodsfarve. Hvad så, de kalder ham ikke for gulerod i den danske, der kalder de ham bare for kakarot. Ja, men det er også gulerodsviske. Jamen, de kalder det for dansk, hvis det er en dansk oversættelse. Ja, men det er godt, for du synes, det lyder, hvis de siger, hvad så, gulerod? Du lyder da ret godt. Nej, det gør jeg. Hvad så, gulerod? Er du en kylling? Ja, så gulerod, så kan du have en... Skal du have din suppekylling? You chicken kakarot! You see what I eat there? Han er sådan en genial parodi af ham, der er sådan laver. Og han har også lavet en rigtig sjov parodi med Minecraft. Ja, yeah, det er ham, der har lavet den der, vi tit nævner. Ja, den der, hvor der en creeper, der bliver bollet. Du elsker den. Men den er sjov! Du hørte en gris blive boldtaget. What? Jeg blev skræmt. Og Sviske, jeg er gået op igen. Så kan det være derfor. Hvad? Er det okay, hvis jeg går tilbage, så? Jeg skal nok sige, når du må teleportere mig. Med andre ord, nej! Jo! Nej, fordi... Det er nok også snart til at sove op. Netop. Og så kan vi, fordi vi skal også snart til at stoppe, nemlig for i dag. Det er også det, medmindre vi aldrig finder tilbage. Nej, det gør jeg. Jeg er på vej tilbage allerede. Ja, jeg forlader dig. Jo. Det må du ikke. Eller jo, du må ikke teleportere mig endnu, så bliver jeg ked af det. Jeg har solgt dig til en creeper for en 50'er. What? Ja. Why? I needed the money. Jeg har fundet en keys, tror jeg. Det har jeg da også, men jeg skal lige dræbe en skelet. Er det okay, jeg sagde, at du kan gøre det sådan, at du kan gøre det der, du ved godt, i sådan 3 timer om dagen? Hvad skal jeg gøre 3 timer om dagen? Altså, det er bare sådan i starten, ikke? Sådan, så skal du servicere en masse kunder. Okay. Oh my god, så skal det er bare sådan 3 timer om dagen i starten. Så bliver du trænet op, og så sidst, så kan du gøre det hele dagen, og så får du kottet benene af os. Så blev du en livet eller lige til, det er okay. Sjovt. Ligesom den der historie der, en havde skrevet. Lolita? Jeg har fundet en tikkis. Den der mærkelige historie der, kan du huske den, vi fandt på 4chan? Den der, hvilken ens er jeg det? Ikke, om jeg kan ikke huske, om jeg viste dig den. Jeg fortalte i hvert fald om den. Den der historie med, den der en havde skrevet med, at han fandt piger i en anden land, og så købte han dem af et børnehjem, hvor de var for gamle til, nogen gad at adoptere dem. Og så fik sørget de for, at de forsvandt, og som om de aldrig var blevet født, og så lavede dem til en hævne eller lige til dukken. Den kan jeg godt huske, du fortalte. Det var skræmmende. Det var virkelig en skræmmende historie. Det var bare slemme af dig, folk der har skrevet det. Det var sådan, ej, helt ærligt. Det er virkelig så uhyggeligt, det her. Det er bare sådan, fuck. Og det værste, det er jo ikke engang umuligt. Folk altså, er så sindssygt. Det værste er, at det skulle ikke undre mig, hvis det findes, fordi sådan, det lød rigtig realistisk, og i sådan nogle lande, der skulle det ikke undre mig, hvis du sagtens skulle betale børnehjem for at få en af deres børn til at forsvinde. For det man, de ville garanteret med glæde af med et eller andet barn, der er for gammel til at kunne blive adopteret, for de kan ikke komme af med dem. Nej, det er også det. Det er bare sådan, ej, helt ærligt. Fuck, prøv at tænke at leve resten af ens liv som en levende lille dukke. Altså, hvor du har fået koldt... Altså, teknisk set, så lever de jo ikke sådan rigtigt. De er jo helt døde. Ja, sådan, hvor det nærmest sådan, teknisk set, så er deres hjerne og sådan noget så fucked, så de nærmest bare... Ja, de bare er et levende... De er bare ingenting. De er ikke andet end en levende skede. Ja, faktisk. Det er bare det eneste, de er det sådan... Nå, det var skræmmende, og det skulle ikke undre mig, hvis det findes, og der er folk, der faktisk har sådan nogle... Dem så... Fetishes. Prøv at tænke, hvis der er nogen, der faktisk havde sådan en pige sådan derhjemme. Det ville slet ikke undre mig. Folk er virkelig sindssyge. Det er bare en virkelig uhyggelig historie. Også den måde, det blev beskrevet på med, hvad de gjorde med dem. Inden op sådan...
Det var det der, hvad var det nu, de gjorde? Det der med, at de startede med, og så skærer armene og benene af dem? Det var, ja, og så gav de noget tid til at recover, og sådan noget. Jeg mente, det var armene først, så var det benene bagefter. Mm. Og så bag, så spottede de deres ører og sådan noget der, og... Så bollede deres øjne? Ja, sådan så jeg ikke kunne høre noget, og så begyndte jeg at lære mig pludselig lige smerte og sådan noget, sådan ad. Og så skærer tungen af? Ja, gjorde de det? Jo, de hører vist tænderne ud og skar tungen af. Nå ja, sådan så de ikke kunne lave selvmord. Mhm. Hvordan er det nu, man laver selvmord med tungen? Du kan bide den af. Hvis du så skal du godt nok være. Jeg tror virkelig, du skal have balls for at kunne bide din egen tunge af. Ja. Fordi allerede det der med at så spise, sæt det tunge, og så spise tunge, det gør allerede mega ondt. Men det skulle være ret effektivt, hvis du bide din egen tunge af. Eller over eller sådan noget, fordi det skulle bløde som en sindssyg. Mhm. Det er også tungen. Er det ikke den, der har sådan rigtig mange muskler eller sådan noget? Det er i hvert fald den del af din krop med flest muskler.